Drenge og piger, nu gør jeg noget, som I sikkert bliver meget glade for. Jeg som følger med i kendte YouTuber-serien. Jeg fjerner noget fra serien, der har plaget jer længe nok. Hej alle sammen og velkommen til RC-kanalen, hvor jeg, når du quizzen, bringer en ny episode af kendte YouTuber på showet, hvor I laver sjov med danske YouTubers videoer, som I skal tage seriøst. Jesus. Hvordan har I holdt det ud? Jeg har Simon i studiet i dag, som jeg faktisk er kæmpe fan af. Faktisk så er jeg så stor fan af ham, at jeg valgte at skille ham ud engang. Okay, jeg kan godt lide, at jeg bare cuttede den der, at jeg har skældt ham ud, fordi jeg er fan. Men historien går på, at han ikke vandt årets visuelle udtryk ved Guldtuben 2017. Så jeg går bare op til ham. Simon! Hvordan kan min ene stemme ikke være nok til, at du vandt? Hvad? Ej, okay, så hård var jeg så heller ikke. Men jeg gik decideret bare op til ham og gik fuldstændig bedstefar på ham. Håber ikke, jeg gætter meget rigtigt efter det, Simon. Hver eneste dag. Nå, men drenge og piger, vi skal i gang. Vi skal tage et kig på Simons nye sang, den rigtige cola-sang. Fed trøje forresten, Simon. Siden du går med Pepsi-tøj, er det så også dig, der er kendt som Pepsi-man? Og nej, det var ikke en joke. Så lort er min humor da heller ikke. Men Simon, du er sikker på, at du ikke er ham Pepsi-man der? Ham, der går med en skraldespand på hovedet og løber igennem folks hus? Det kunne da godt lige ligne dig. Behandler min Pepsi-peps lige som det var min dame. Åh, du kalder ham Pepsi-peps, og du er lun på mig. Hvor er det sødt. I har da godt nok haft travlt med at få baby, og det var da noget af et flok, I allerede har der. Rolig nu. Simon, du hælder din babys tis i badekarret og bader i det. Hvad fanden fejler du? Det smager forfærdeligt. Ja, hvad fanden er du rent med? Og så står du og planlægger, hvem den næste skal være. Det er simpelthen for sygt, det her. I føler varm og glæde dybt indeni. Ja. En eller anden dag, ikke også, Simon? Der får dine børn altså hævn på dig. Okay, wow, børn, I behøver ikke gå så hårdt på jeres far alligevel. Det kan være, at tandlægen kan give Simon nogle dårlige nyheder, så han kan stoppe med alt det Pepsi. Du har 28 huller. Men vær glad for, at det ikke var 28 stab wounds. Du fik af dine børn. Eller... det var det måske. Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at I nød videoen. Og hvis I gjorde, så må I meget gerne vise det ved at smide videoen et like, så jeg ved, at det her er noget, I gerne vil have mere af. Jeg vil også blive utroligt glad, hvis I vil følge mig på mine sociale medier, der er angivet her i outroen og nede i beskrivelsen.